i selve forberedelsen til MUS-samtalen, så i Next Level-systemet, der beder vi medarbejderne om at forberede sig i forhold til at beskrive deres opgave, portefølje og sammensætning, og hvor de også mener, at de vil have brug for noget kompetenceudvikling. Og der er systemet sådan genereret, at lederen faktisk får en form for en ledermodel, som faktisk går ind og er et udgangspunkt for en samtale om, hvad det er, den enkelte medarbejder har brug for fra lederens side for at lykkes med den nødvendige kompetenceudvikling. Så dels så har vi den her ledermodel, og dels så har vi også et rigtig brugbart og brugervenligt IT-system, som hjælper medarbejdere og ledere til at have en aktiv dialog i tiden efterfølgende om, hvordan at medarbejdere og ledere sammen lykkes med kompetenceudvikling. Det er selvfølgelig medarbejderens, udfordring og ansvar, men medarbejdere har tit og ofte brug for rammer og feedback og sparring fra lederen for, at det bliver rigtig, rigtig